Hej alle sammen, jeg har en stor nyhed. Jeg har simpelthen åbnet en ny Newgrounds kanal. Og jeg vil rigtig gerne have, hvis I går ind og følger mig på Newgrounds. Der kommer jeg i hvert fald til at lægge rigtig meget musik ind. Og ja, så følg mig ind på Newgrounds. Det står nede i beskrivelsen. Og så kan I også kommentere på den her video. Hej hej.